Hej alle sammen. Jeg vil gerne lige vise jer den her super flotte Mercedes Geländewagen. En lidt ældre model, men den er blevet malet, og nu har den så fået en fuld polering og coating, og den er blevet super flot. Farven her, den hedder Olive Green. Original Mercedes farve. Og den havde forskellige syremærker i frontklap og nogle dybe skader, dybe ridser, hister her, som vi har fået poleret ud. Den er blevet super flot og fået rigtig god dybde og glans. Store hjul her om bag. Indvendig har den selvfølgelig også lige fået en let tur. Jeg har fået lidt læderrens og læderpleje. Så den blev rigtig fin. Bilen her er faktisk omlakeret. Den tidligere mørkeblå. Den har også fået en ny læderkabine. Og jeg mener også, at kalechen er blevet udskiftet. Så nu er den klar til levering. Og vi siger tak herfra.